U16-landsholdet skal spille mod et tyrkisk klubhold sidst på ugen og har træninger hver dag op til kampen. Men først er det tid til halvanden times skemalagt fritid på hotellet. Vi kan godt tænke os at se fælles faciliteterne. Se hvad vi kan lave, når vi ikke når vi har tid til det. Mads og jeg, vi har besluttet os for at kigge rundt på hotellet og se, hvad man kan lave på hotellet. Det er første gang, vi er på 5-stjerne hotel. Mads Hermansen er målmand på U16-landsholdet. Jeg har drømt om landsholdet, siden jeg var helt lille. Mads Hermansen, 15 år gammel, spiller til dagligt i Næsby Boldklub. Position, målmand, har spillet fodbold i 11 år. Som målmand er jeg god til at spille med fødderne. Og så er jeg god mentalt til at takle modgang. Det er ligesom mine to største styrker. Fodbold, det betyder alt for mig. Det er sådan første prioritet. Mads er vokset op i Næsby på Fyn, og han har spillet i den lokale klub, siden han var 4 år. Han startede som markspiller, og er først senere blevet målmand. Jeg blev målmand, der var 10 år gammel. Jeg blev faktisk skadet under en træning, noget med akillessenen, og så blev jeg egentlig bare sat i målet, fordi jeg så gerne ville spille. Og så har det bare været sådan lige siden. Når jeg spiller, så føler jeg egentlig bare, at jeg er tilpas på banen, og sådan der, hvor jeg føler mig næsten lige så meget hjemme, som jeg ligger i min seng. Det er sådan lidt min sådan fodboldhylde. Det var sådan faktisk den første pokal, jeg nogensinde havde vundet. Og så var jeg over og se Manchester United. Jeg fik konfirmationsgave med mine forældre. Så fik jeg så sådan en bold af en, der åbenbart var fan af mig, fordi jeg fortalte dem om mit fodboldliv og hvordan jeg spillede. Det var en af de fedeste oplevelser, jeg nogensinde har. Jeg burde faktisk også have det her med. Et billede, jeg fik af min lillebror. Min lillebror, han betyder rigtig meget for mig. Det gør hele min familie også. Det er en ting, jeg prioriterer højt. Prøv at tænke, Mads, at stå der, ikke? Så tror jeg, at man har sommerfugl i maven. Det er vildt at have en søn, der går på landshold. Altså, i det daglige tænker vi jo ikke så meget over det, men når man så lige får det læst på Facebook, eller det står skrevet i avisen, altså, det er da specielt. Ja, jeg har altid drømt om at komme på landshold. Det tror jeg, alle drenge gør. Han har altid været 100% engageret, når han har gået ind i noget. Det er det, der kendetegner ham. Han ved det bare, når han starter på noget. Når man tænker på mit liv, så er det fodbold, man tænker på. Vi leder lige efter poolen. Eller det udenfor. Mig og Mads, vi leder efter spaen og svømmehallen. Fordi der har vi været rigtig gode anmeldelser om, så derfor tænkte vi lige, at vi hurtigt smidte derned og kigge. Og det var rimelig svært at finde. Der er fiskespag. Nej, det er bare spag. Jeg tror, vi skal op igen for at finde... Kan vi op ovenpå? Ja, vi kan ikke rigtig finde rundt sådan rigtigt. Det var rigtig forvirrende med alle de trapper, der er på hotellet. Alle trapperne, det gør det jo helt lidt forvirrende, så vi prøver også lidt frem og går lidt frem og tilbage. Skal vi ikke helt ned? Vi plejer bare at tage elevatoren, så det er lidt mærkeligt, at så skal vi ned igen. Vi bliver ved med at gå op og ned af de trapper der. Alle de trapper, de får hele tiden til det samme sted, hvis man kan give sådan. Jeg tror, det er op igen. Er det op igen? Det ved jeg ikke. Og man kan køre på sådan en motorcykel og sådan noget. Jamen, vi finder faktisk alt andet end svømmehallen. Lige nu så er vi rimelig lost, faktisk. Vi ved faktisk ikke rigtigt, hvor vi er henne. Der lugter meget af svømmehaller. Når det dufter lidt af svømmehallen, så kan man godt fornemme, det er tæt på. Jeg tror, vi skal ned igen. Skal vi ned? Nej, nej, sådan flot. Lugt det sand. Jeg tror, det er dagen, men jeg tror, man skal gøre et eller andet. Men jeg tror, man skal betale for et eller andet. Det ved jeg ikke. Jeg tror du bare, vi kan gå ind? Jeg tør ikke snakke med dem der. Jeg kan ikke lide at snakke med fremmede. Jamen, det må jeg for min mor. Benjamin, han er en rigtig stor kylling. Jeg tør ikke gå derind. Skal ikke bare prøve at gå ind? Mads går først. Så er der nogle damer, der er i receptionen. Nej, hvis hun spørger om et eller andet, det er mærkeligt. Og der blev mig og Mads lidt nervøs, for vi vidste ikke, om vi skulle betale for at komme derind. For der stod nemlig, at man skulle betale. Og ja, jeg var lidt utryg ved det. Jeg ved ikke, hvad de gør. Jeg vil ikke se, at du kigger lige på os. Det er lidt mærkeligt. Skal vi bare prøve at gå ind? Men Mads var rimelig cool med det, og den med Mads, han gik derind.
Og så fik han mig med. Der var Mads måske lidt mere sådan lidt, ja, okay, det gør vi bare. Var lidt mere sådan, aha. Men den man så vi gik forbi dem, og så sagde de ikke noget. Jeg er lidt bange nu. Tror du, vi må bruge det her? Hvad? Tror du, vi må bruge det? Det ved jeg ikke. Der er sauna. Det dufter godt. Han tror lidt, han er en hund, og går lidt og lugter efter fuglen. Der dufter godt her. Man skal være plus 16. Plus 16? Ej, jeg ligner på 20. Ej, det er fint, det her. Det ved jeg ikke. Nej, jeg forstår det ikke. Jeg synes, det er fedt, at det. Det står mange ting. Det er fint forhold. Det var super fedt lige at komme ud og se hotellet, inden vi skulle træne. Jeg har lige fundet ud af, hvor jeg bor. Jeg ved ikke lige, om det er her. Det er rimelig nederen. Hvis han sover, så kan jeg komme ind. Jeg bor lige her. Hvorfor? Hvis man havde været med familien, så havde det måske set anderledes ud, det der havde været på vores tallerken. Målmand Mads Hermansen er blevet udtaget til kampene i Holland. Jeg er sindssygt glad for at være udtaget. Men for Mads er der noget andet, der også fylder. Om få måneder skal han flytte fra den lille fynske forstad, Næsby. Han skal nemlig starte i Brøndby IF. Jeg glæder mig meget til at spille for Brøndby, fordi det er en stor klub, og der er gode muligheder for at kunne udvikle mig som fodboldspiller og som menneske generelt. Jeg startede med at spille her i Næsby, da jeg var 4 år gammel. Men det, jeg kommer til at savne mest, det er kammeraterne, tror jeg. Dem, jeg altid har haft og spillet med her. Det bliver svært at flytte til en anden by, der er flere gange større end lille Næsby er. Ja. Jeg var ikke så stor faktisk dengang, men det er ligevis kommet med tiden. Hvis man skal udvikle sig sin karriere og komme videre, så er man nødt til at rykke til en større klub. Mads skal også sige farvel til sin familie, som han kun får mulighed for at komme hjem og besøge i ferierne og i de weekender, hvor der ikke er kampe. Min familie, de betyder alt for mig. Det er dem, der bakker mig op og passer på mig over for alle dem, der er ved i kontakt med mig stort set. Så det er en vigtig del, og de er også med rundt. Så vi er sådan en hel familie, der rejser med rundt. Hvordan har du egentlig, når vi nærmer os? Det er faktisk ikke engang noget, jeg tænker over. Sådan rigtigt. Men ikke det kommer lidt før. Jeg tror, det bliver lidt tøvligt at skifte, men det er også bare et valg, jeg har taget, som er bedst for mig. Jeg godt glæder du til, Mads, han skal rejse til sammen? Nej. Jeg kommer til at savne Mads rigtig meget, når han flytter til Brøndby. Så får du lidt ekstra værelse. Når Danmark møder Holland i morgen, er der kun 11 spillere, der får lov at starte på banen. 9 bliver sorteret fra, og på en af pladserne er der 2 tætte venner, der kæmper om den samme plads. Vi er konkurrenter på banen, men ude på banen, så er vi rigtig gode venner og snakker rigtig godt sammen. Hvorfor skal du slå mig? Vores venskab er meget intim, fordi vi gør det at ligge i ske og ligge og kramme. Det er vigtigt, at man kan lytte og snakke med hinanden og lytte, hvad man har at sige, når man er gode venner. Du er til at komme til Brøndby. Ja. Hvad glæder du så mest til? Efterskolen, tror jeg. Så du er faktisk også til dig? Og også. Fodbolden. Hvad siger dine forældre til, at du skal flytte hjemmefra? Min mor, hun græder, siger hun. Nej, min mor, hun siger faktisk bare tit til mig, hun glæder sig til, at jeg flytter. Mm. Fordi jeg spiser så meget derhjemme. Hvad vi gør for at imponere nok til, at man skal med igen på U17 landsholdet? Altså, jeg vil gøre rigtig meget for at komme med. Det er også klart, det at være på landsholdet, det er jo ligesom det største, man kan opnå i vores alder. Ja. Jeg er et stort skulderklap hver gang, man bliver udtaget. Vi er sådan værdsat værd for det, man laver derhjemme i klubben. Ja. Har I set Per, han rykker med op som U17? Ja. Ja, det er dejligt nok. Det er jo nogle år, hvor meget få spillere når af landsholdet. Der er vel 1-2 spillere på en årgang, som når af landsholdet sådan i gennemsnit. Glæder du til, at du skal starte i Brøndby? Jeg glæder mig helt vildt. Det er ligesom det,
jeg går og venter på nu her. Hvorfor var du valgt at skifte? Mulighederne for at kunne udvikle sig, de er jo enormt store i Brøndby i forhold til, hvad de er i Næsby. Så det var ligesom det, der trak mest. Mads Hermansen skal skifte klub fra Næsby Boldklub til Brøndby IF efter sommerferien, men han er allerede gået i gang med at træne med klubben for at lære holdet bedre at kende. Jamen Næsby, der snakker vi meget om det der med at komme videre og komme over til et nyt og større sted. Det er jo drengedrømmen at få lov til at kunne spille med Brøndby. Brøndby, det er meget mere byagtigt i forhold til, hvad Næsby er. Næsby, det er meget, så er der nogle stier rundt omkring, og nogle marker og lidt, så der er kæmpe forskel. Jeg tror lige, jeg vil køre for langt. Det regnede faktisk ikke, da jeg tog hjemmefra. Det må være København og Bøl, tænker jeg. Det er der, jeg skal gå på efterskole. Tæt på stadion, som ligger lige derovre. Jeg glæder mig helt sikkert mest til at komme ud og spille en masse fodbold på et langt højere niveau, end jeg er vant til normalt. Vi er godt reddet der. Jeg tænker ved Magner, det er sådan nogle højtråbende små unger, der er pisse i tæerne. Men jeg har lært rigtig mange af dem at kende, at de er stille og rolige og rigtig fine. Jeg håber bare, at jeg falder godt til, og det med at være Brøndby-spiller.